Skal vi prøve et kort and wait? Sig hej. Ja. Vil vi prøve lige nu? Nu her. Jeg mister Kunu times. Så der kommer det til at gøre mig afhængig af det. Åh, gang med her. Jeg vil da. Ej, det kan godt spille noget af. Lad det. Kan vi få den på? Dude, lad os sige på sko. Nice, buddies. Spil. Ah, fuck. Vi ser os super der. Kan du noget? Ja. Laura 12, bare hold en eller anden ind i os. En eller anden. Kom. Søb e-sport. Åh, god kast der. Også. God stopper, Joe. Ingenting at gøre. Bare push tower, push tower, bold, push tower, bold. Godt spillet der. Der kommer en større fight nu her. Bliver poppet både Logget og det hele der for Bjelle. Lantern. Hot engage, super god silence. Ellers blev kill secured til Frankles på crits. For re-engage, kommer flashes derfra. Door kommer ud. Sikkert hug, Jeppe. Ja, bare se om du kan komme ud af Malte. Bare flash. Så han absorber alt for meget damage, man. Ja, check. Og Ryan K. Det kan være et HE Baron call. Det, det ser ud til Jeppe, han ser også lidt! Kommer double kill! Det er perfekt. Jeg har stadigvæk 7000 tilbage. Ej, det begynder at gå stærkt nu. Begynder der måske at ske til at ske et eller andet. Shen. Ja. Frontland. Jeg er på tamt. Ja. Åh, synes du. Jeg er på det carries. Nice, drenge! Kan vi det her? Jo. Dræb Cho, push midt efter. Dræb Cho, push midt. Godt, drenge. Her, vi fik 2 for 0. Vi kan måske end. Jeg tænker til at fully commit. Hold øje med Corgi. Altså, hvis de går på ældre, jeg kan legit løbe ind igen. De har ingen watch til topside jungle. Til at man kan få secured en indhæb nu her. Det gør han ikke går klart. Går efter midt indhæb. Sidder og venter lidt. De er ikke klar over, at han er til stede deroppe. Der er ingen vision control overhovedet. Altså, hvis de starter, jeg stopper herinde. Men vi skal ind midt. Hold midt. Vi holder midt. Så endelig lad den starte, hvis det er det. Hvad hedder det? Vision i forhold til deres op og red side. Men det her, det er ikke godt for, hvad hedder det, Horsens. Prøv at se topside wave. Up. Ja, topside wave på Shen til Ole. Der skal til at ske noget. Men vi skal se alle. Og det er Twitch. Vi ser alle. Gå ind. Ja, nu er det en hæbetøj, de går på. Tilbage. Præcis. Og nu tvinger han jo Sørby e-sport tilbage. Okay, bare Malte, kan du... Kan du ende? Ja, jeg vil da på dig. Ja. Men ind det her også! Nej, de ender gennem Horsens, hvor er det godt spillet! Kom så! Nexus turret, er det nok til at få på? Eller hvad? Det bliver flashet over! Der er lukket! Hvad sker der? Nexus turret med 350 HP tilbage! Det her, det kunne godt være devastating nu for Horsens e-sport! Nu kan du se, du går tjov på Sayab. Silencer Ida, han allerede nu, eller hvad? Jeg folder for resten af teamet nu her! Der bliver en brown pass, vi bliver poppet her på Bjelle. Kan du komme ud, Times? Ja, 40 sekunder på os. Holy shit. Det er ud til at få secured second inhib nu her. Er det her game? Det ved jeg ikke. Frankel sagde problemer. Frankel ser ud til at have issues opgøret op med crits. Men er det nok? Kan de nå det? Kan de ente det? Der er 24 sekunder endnu for Dawnmaker. Der er 17 sekunder tilbage for C-Fix. Kan du komme ud, Times? Jeg er der snart. Holy shit. Nice. Fuck, det er godt, drenge. Videre, vi kører. Seriøst. Ja, der er stor wave top. De har to, der er døde et godt stykke tid. Vi har... Det er sekundgame, det er gutter. Så ind midt nu her, Horsens e-sport. Det her, det... De har intet til at defende den her Nexus turret her med, eller deres Nexus med. Deres Nexus ligger lige nu inde med 2500 HP. Men de er lidt split. De kommer ind med to store waves. Men Corgi bruger packets på Nexus, tror jeg, han lige har med. Ser ud til, at Corgi prøver at C-Fix komme ud. Lad os se, om de kan prøve på at få dem lukket af. Der kommer ult herinde fra Dawnmaker. På C-Fix. Bare tag Nexus. Tag Nexus. Good to done. Han er død. Jaaaah! Holy fuck, ja. Woo! Jeg skulle pisse BRV, holy shit. Ej, jeg kan ikke klare det her. Hvad er det? Sådan der, drenge.